Hæp derude. Jeg vil godt lige forklare lidt om, hvad det her det kommer til at gå ud på lige præcis i den her video. Og jeg vil gerne vise jer nogle tricks om, hvordan vi kan løse de ting, som der egentlig er. Asta her, hun er en blanding af bullterrier og cane corso. Og hun er 1,5 år, og hun er angstbider. Og når jeg siger angstbider, så er det fordi, at det er, at hun er angst. Altså nervøs, og jeg har set det. Og hun har også gødet af mig, hun har også knurret af mig. Når vi har stået, nu har jeg haft hende. Nu kan du se, nu knurrer hun lidt af kameraet der, fordi det er jo noget mærkeligt noget. Og af Bettina, som der sidder med kameraet. Til trods for, at hun har set hende før. Men det er jo egentlig en frygtelig følelse. Det må jo være en frygtelig følelse at have den inde i kroppen. Det er også en C-hund. Altså, vi har en A-hund, en B-hund og en C-hund. En A-hund, det er den, der fremme i skoen, du ved, det hele. Og en B-hund er egentlig den mest perfekte hund i hele verden. Og så er der C-hunden, som er sådan alert og alle de her ting. Og det er hun også. Og hun har bidt. Også mennesker. Et godt lille trick, når man skal starte på det her, det er jo ikke min hund jo. Det er en hund, jeg har i træning. Og som ejer, så kan du selvfølgelig godt gøre det her, for din hund er jo ikke bange for dig. Men når vi taler med om andre mennesker, hvordan de skal gøre det, nu er hun jo her hos os, så handler det jo om, at det er, at vi skal have hende til egentlig at forstå det anderledes ind i hovedet. For det første, så skal hun igennem alle de her 6 øvelser, som vi laver inde i vores online hundetræning, i 3 forskellige faser. Så det er 18 øvelser. Alene det er 18 øvelser, hun skal igennem. Og hvorfor skal hun det? Fordi det handler om, så hun piver sådan, hvad skal der ske, og jeg vil gerne ud, og hun vil egentlig gerne ud herindefra, ikke? Fordi der er mere trygt udenfor, der giver mere plads. Men nu ligger hun så alligevel, det er godt. Der hvor vi hen, det er, at det handler jo om tryghed, og det handler om, at det er, at jeg eller du som ejer rent faktisk tager teten på at passe på hunden. Fordi den er jo nervøs jo. Og når nogen er nervøse, så handler det om, at det er, så skal de ikke tage teten til at reagere, fordi at reagere på en nervøs ting, jamen, så reagerer de jo voldsomt. Du, ja, det er jo bare en hund, altså, kan man sige, ikke? Så de vil reagere sådan. Og når jeg siger, det er bare en hund, så er det kærligt ment, men det er bare en hund. Så vil de reagere uhensigtsmæssigt. Derfor skal vi have lært hende nogle andre ting. Det her med andre mennesker, der kigger på hende. Bare det, der kigger ned i øjnene. Så siger hun, begynder hun at knurre alle de her ting. Ikke? Og det vil jeg gerne vise alternativ til, hvordan at man kan gøre det til at starte med, inden vi laver de 6 øvelser. Så prøv at se her. Nu rejser jeg mig op. Kan du se, der var sådan en hug. Det var lidt voldsomt måske, at jeg rejste mig op på den måde. Men det er til at leve med. Jeg skal selvfølgelig bruge nogle godbidder. Det er klart. Og det her, det handler om, at det er, at det er hende, der skal røre ved mig, og ikke mig, der skal røre ved hende. Altså, det skal være hende, der tager initiativet til at røre ved mig. Så nu sætter jeg mig ned her, og som I har set og bemærket måske i videoen, så har hun snuset lidt og gjort, og jeg står bare helt stille. Kan hun se, nu rører hun jo rent faktisk ved mig. Og det er fordi, at det er, at jeg har faktisk snydetrænet i går. Og når jeg siger snydetrænet, så er det fordi, at det er, at jeg har træner hende i går, hun er lige kommet i går, men der stod hun og knurrede af mig og alle andre ting. Ikke? Men det handler om at få hunden til, at det er den, der tager initiativ til at røre ved dig. Altså ikke bide dig, men røre ved dig. Først så gør vi det, at jeg kan godt få hende til at sidde. Sæt. Sæt. Sådan der. Så først gør vi det, at der vi egentlig bare giver hende den. Sådan. Og under hagen, ikke op over, under hagen. Det er første skridt. Det er egentlig bare, det er super nemt, ikke? Hun skal ikke rigtig gøre noget. Hun skal bare sådan der. Og bare det, hun tager den, det er jo cool og fint for mig, ikke? Så tager jeg den anden hånd lidt frem. Og hun tager den der. Jeg rører ikke ved hende endnu. Den er der bare. Det er bare en del af at være der. Ikke noget med nusen, ikke noget med at gøre. Så snyder hende lidt, fordi jeg kan mærke, at det er, hun gerne vil, ikke? Så kan man godt trække den og sige, nå, det vil du gerne, det er cool. Rigtig godt. Lige så stille og roligt. Og min energi, og jeres energi, den er, hvis vi har en energi, der hedder fra 0 til 100, så er min energi nu 2. Altså, jeg er der bare. Den er helt nede i. Jeg sover næsten, ikke? Fordi det er det, hun kan mærke. Det er, nå, jeg er ikke farlig. Jeg gør ikke noget. Hånden nede under igen. Herhen. Sådan der. Det, jeg gerne vil have hende til, det er, at nu rører vi mig. Og det vil sige, at jeg tager den her og kører med. Og slipper den. Og kan I se? Jeg står stadig med hånden. Der. Jeg bevæger den ikke. Jeg kæler hende ikke. Jeg gør ikke noget. Men det er hende, der træffer valget. Så nu tager hun kontakt til mig på den fede måde med en pote. Hun kan sikkert godt give pote. Det kan man se.
Men jeg vil gerne have hende til. Det jeg gør, det er at tage den her ned under min hånd jo. Så fysiologisk. Og så vil hun jo automatisk ramme den her hånd. Det vil hun jo. Det siger sig selv. Hun har da også svært med, at det her, det kunne hun ikke i går, da vi startede det her. Men det var altså, det er altså sådan her, jeg har fået hende til det. Lige så stille og roligt. Så er det hendes valg. Og så lige så stille og roligt, skal jeg også lige sige, inden jeg går videre med den næste øvelse, det er, at når jeg tager den ned der, så kæler jeg lige lidt samtidig. Jeg holder godbøden, kan jeg sige det? Og så kæler jeg med den anden hånd. Altså den hånd, der er henne med hende, den kæler jeg hende med. Samtidig med, at jeg giver hende godbøden, men nu skal hun arbejde for den. Altså hun får den ikke bare, jeg slipper den ikke bare ned, og så der får hun lige lov at arbejde for den. Fordi så har jeg lige tid til at kæle hende med den anden. Bare fordi, at jeg får lov at kæle dig, skat, så får du den her godbød. Hun skal jo have et billede af, at hun kan stole på mig som menneske. Hun skal kunne stole på sin ejer. Og hun skal rent faktisk få, når hun kan det på sin ejer, altså på dig og på mig, så har vi jo et ansvar nu til at vise hende, at vi prøver her. Alle andre mennesker er lige så fede som os andre. Og så begynder vi at lave lidt en uhøflig hund. Og det er jo ikke lige mig at lave en uhøflig hund, men det gør vi, når vi, når vi arbejder med hunden, der er nervøs. Ikke? Nå, det næste det er, 2 sekunder, jeg viser hende den. Sæt. Det er, at hun vil jo ikke kigge folk i øjnene. Så det jeg gør nu, det er, at jeg tager 2 godbidder. En her, en herinde, og en her. Og den tager jeg her. Det er faktisk øvelse 3 af de her øvelser. Ikke? Men her, og ideen er, at hun skal kigge mig i øjnene. Og så blinker jeg til hende, når hun kigger tilbage til mig. Hun skal lige dreje hovedet. Sådan der. Og så får hun den der. Det er altså ikke den her, hun får. Så skifter jeg bare lige hånd. Fordi det, hun har det svært ved, det er at kigge mig i øjnene. Når hun så kigger, så blinker jeg med øjet, sådan, simpelthen for at lave ind, for det ikke er en stigeren. For hun ikke føler, at jeg stiger, for det er hun jo vant til. Så er jeg nødt til at lave noget andet med øjnene. Så, ja, hvad så skal jeg? Du ved, når man blinker, så bliver man glad. Ikke? Det gør I også. Og så har I vist en venlighed. Og blinke med øjnene er også en venlighed for hunden. Kom kameraet tættere på, siger hun. Åh, det bliver farligt, ikke? Kan I se? Der kom lige den der, så venter jeg lige. Der, hvor godt hun ikke fik den. Vi gør det lige forfra igen. Sådan der. Og det er fordi, hun har det der med øjnene. Der synes hun ikke, at blinket hurtigt nok. Hun synes, at ja, man tager ikke selskab. Hun synes, at hey, du stiger. Nu stiger du. Og derfor skal man egentlig køre det rimelig langsomt frem. Sådan der. Så skal vi se, om hun kan lave en target. Bare for sjov. Altså igen, det er hende, der tager valget at røre ved mig. Så det vil sige, at hun kan nå at følge med om i hjernen, om hvordan det her det foregår. Men prøv her. Det er jo rigtig sjovt, fordi at, det er jo ikke sjovt, at hun er nervøs, men det er jo en fed måde at arbejde på. Og det, I skal gøre derude som ejere, det er, at I skal faktisk arbejde med det her ting først, ligesom jeg gør det, inde i vores online hundetræning. Og så skal I derefter få figuranter på, altså venner, til at hjælpe, til at sige, hey, kan du ikke lige hjælpe mig med at gøre det her? Men I skal være dygtige til det selv først. Og jeres hund skal lige kunne det først. Og det handler jo om, at det er, at når I kan det sammen, så kan I lige vise noget, og så får hun, nå, mennesker er meget fede. Se, nu kommer hun tilbage. Kom så der. Sådan bare helt af sig selv. Det får man selvfølgelig også en på vejen. Nu får hun lige, bare fordi, at så har jeg lige sådan en helt fantastisk hønsebod. Og jeg ved, at de her, de smager er fuldstændig det samme som flæskesvær. Og det ved jeg. Hvorfor? Fordi jeg har smagt dem. Ikke dem her, men jeg har smagt dem som rigtig mad. Faktisk et par andefødder. Og det tager 10 timer at lave dem. Til mennesker i hvert fald. Jeg ved ikke med det her. Kan se nervøsiteten, fordi den bevæger sig sådan. Ikke? Hvad nu det? Fair nok. Den her vil hun højst sandsynligt gerne have. Hun får den ikke sådan bare lige. Fordi hun skal have, jeg skal have noget tilbage. Det er et bytte købmand det her. Ikke at du får den her, og så får jeg noget andet. Kun jeg skal. Men du har den der skat. Så skal jeg stadigvæk have lov at røre ved dig. Sådan det her skal. Jamen, så begynder du at blive farne, kan jeg se der? Sådan der. Den er god også, skal den er god. Jeg sætter mig ned, sådan helt ned, fordi det er også en dæmpende signal. Og det er meget naturligt for hunde at tage sine ting, gå væk og spise dem. Det ligger i DNA'en på dem, ikke? Det gør de, indtil de har lært noget andet, at de ikke behøver at gå væk. De gør det jo, fordi at det er, at de vil have det for sig selv.
Så der ikke er nogen af de andre hunde, der tager dem, ikke? Det er det, de gør. Nu skal lige se, om jeg faktisk kan kalde på hende, selvom hun har sådan en god en. Den er rigtig god, den der, maskat. Asta? Asta? Åh, det var godt, skat. Asta? Sådan det her. Så vi får hende hen alligevel, og hun tager den, ikke? Men prøv at høre. Det var bare lige for at vise et par tricks. Det blev til en 2-3 stykker, at det er hende, der skal vælge og røre ved os. Og det handler om, at vi har langsomt travlt. Og derfor, små skridt i gangen, så er den der hen og slik mig i hånden. Det får hun selvfølgelig for. Hun har valgt at røre ved mig. Altså, at det er hende, der rører mig. Lur mig, at nu siger hun, nå, det er så meget kunne være, det er godt skat. Sådan det her. Og så min stemning, den er helt fin. Og så fordi jeg får lov til det her, så ved så får man da sådan en her. Bare fordi jeg får lov at have dig, så får du det her. Åh, det er godt skat. Åh, det er godt skat. Sådan det her. Ikke noget hysterisk, hva'? Bare en god stemning. Åh, det er hyggeligt. Ikke altid dygtig og alt det der. Glem nu alt det der, ikke? Det her, det handler om, det handler om tillid. Det handler om at stille og roligt. Det handler om energier. Ikke en skid andet. Det handler om energier. Og hvis du kører op i en dygtig, så får du alt muligt lort med fuld knald på og alt muligt andet. Og det er bare ikke sjovt. Det kan de sgu gøre med deres sporthunde, og så lave den stresset. Det må de selv om. Det gider vi ikke. Vi gider godt at lave almindelige familiehunde, der kan hvile i sig selv. Sådan er det. Sådan skal. Så god træning til jer andre. Så fortsætter jeg med hende, så vi ses derude.